smule kridtlag her. Jeg tror kun det er nu, så næste gang kommer det. Fyns Grafiske Værksted er en institution eller et par huse i 2 etager med trykpresser, grafiske trykmuligheder for kunstnere, der kommer fra hele verden. Det er en gammel institution på den måde, at vi er 33 år. I starten var det jo mest UNCA'er, der kendte til stedet. Det startede af grafikere, men i dag der er det et af den slags institutioner, der ikke er så mange af i hele verden. Så derfor så har vi folk, der kommer udefra og her til værkstedet og trykker deres grafik. Og det er professionelle kunstnere, der kommer her. Det er altså ikke sådan et værested og et hyggested, men det er også hyggeligt at være her. Men det er et sted, hvor professionelle kunstnere trykker deres grafik selv. Men du har de der gråtoner stadigvæk, det er jo okay. Så kan man jo vælge at komme mere eller mindre sværte på, hvis det er det igen. Det er et sted, som fra starten af er udviklet af kunstnere. Så det er ud fra kunstneriske behov, at stedet er opstået og har udviklet sig hele tiden. Det er altså ikke nogle bygninger, som man har sagt, hvad skal vi putte ind i her? Det kommer ud fra behov. Og når behovet er der, så viser det sig jo ofte, at behovet ikke kun ligger et lokalt sted, men faktisk findes alle vejen. Det er bedre, det der pulver, talkum sidde lidt i. Okay. Det var før, Vi har medlemskabsoptagelse 2 gange om året. Og der kan de, der har ønsker at være medlemmer af værkstedet, søge ind. Og de skal kunne vise, at de kan bruge en trykpresse. De skal kunne vise, at de vil lave grafik. Og de skal kunne vise, at de har en fornemmelse for et grafisk arbejde. Så derfor så er det originale værker, vi ser, tegninger eller grafik. Og så skriver vedkommende et CV, og hvordan de kunne tænke sig at bruge værkstedet. Hvordan de forestiller sig selv i værkstedet fremover. Fordi det er sådan en institution, som vi bruger sådan et gammeldags ord, vi kalder solidaritet. Nogen har nok hørt om det før, og vi bruger det faktisk stadigvæk i værkstedet. Fordi det er forholdsvis små, som I har set, når I har gået rundt her. Det er forholdsvis små lokaler, og hvis ikke solidariteten og rummeligheden er tilstrækkelig, så kan man ikke stå op og ned af hinanden og trykke. Det er den ene del af det. Den anden del af det, som når du spurgte før om, hvad er grunden til, at man søger værkstedet her, det er fordi, vi har sådan et vidensflow. Vi vil gerne dele vores viden, og vi vil gerne have en ny viden. Og derfor så kommer folk udefra med deres viden, og deler den med de grafikere, der er her, som tager ud til den anden del af verden, og deler deres viden med andre. Så derfor så er solidariteten, den går både på det nære og på det ydre. Altså vi deler med hinanden, både i viden og på bordpladen. Det er jo så heldigt, altså, at kunstnerne som rejser, de er jo sådan set de bedste ambassadører. Så når Yngve Riber rejser til Tampere i Finland, så fortæller han om grafisk værksted her, så siger de, hov, det må vi ned og se, og så kommer de herned og kigger. Og på den måde har vi jo så i dag cirka 300 medlemmer. Og 300 medlemmer fordelt på 20 lande, det giver jo sådan et vist flow, fordi kunstnere bevæger sig. Annette, hvad betyder det her sted for dig? Det er et sted, hvor jeg kan komme hen og lave mine ting. For når man skal lave grafik, så har man brug for store maskiner og alle mulige materialer, som man ikke lige kan have plads til derhjemme. Så det er rigtig dejligt at kunne komme herhen og lave det. Plus at jeg så også kan være sammen med andre, som har samme interesse. Og hvis der lige er noget, der ikke lige vil lykkes, så er der nogle andre, der kan komme med nogle gode råd. Hvad du laver her? Det er hovedsageligt ætsninger. Det er altid dybtryk, men ætsninger og så kolografier. Og det er billeder til at hænge op på væggen. Vi har vores udstilling her. Vi skifter udstilling i værkstedet hver måned. Og den kan man altid komme ind og se. Der er altid åbent. Men vil man gerne ind og se kunstnerne, der arbejder, så banker vi lige på døren og så siger, må vi forstyrre jer i dag? Og så kan man lige komme ind og kigge. Vi har også grupper, der kommer ind på rundvisninger. Og så kan man bestille en rundvisning og så se en tryktekniker og en grafiker, der fortæller om sine teknikker og viser værkerne og ser, hvad vi har. Vi har tusindvis af stykker grafik stående opbevaret her. Så det er et meget levende sted, og der er altid nogen, der arbejder her. Der har vi prøvet alt muligt, og grafik prøver vi jo også at sprede det så bredt vi kan. En gang imellem lave nogle workshops og sige, men hvad kan man trykke med, eller hvad kan man trykke på, eller af, eller hvilket motiv er udgangspunkt. Og det er simpelthen for at sige, at grafik er et meget bredt medie. Det er jo et skabende sted, og et skabende sted er jo, når jeg vender kasketten og går herfra, så er jeg billedkunstner selv, og jeg maler.
Så jeg er sådan kunstskabsgrafiker. Jeg har stor respekt for det, der bliver foretaget her i værkstedet. Så jeg lærer jo, som menneske lærer jeg jo om mennesker, og som kunstner lærer jeg jo nye kunst og nye teknikker. Og så lærer jeg jo også, hvad det vil sige at få mange kunstnere til at fungere sammen. Så jeg kan ikke tillade mig selv at være kunstner med stort eget ego, når jeg er her, fordi der er altså rigtig mange, der skal tages hensyn til. Og det er så min fornemmeste opgave at få det til at køre. Altså fordelen ved grafik, det er jo, at det trykkes i et lille oplag. Måske eksisterer der så 10 stykker ens grafik, men så findes der kun 10 stykker ens grafik. Hvis vi nu kigger på, hvis du kan prøve at kigge herned på, jeg har en trane her, af Trine Anderskov, og den er trykt som nummer 7, og Trine har sandsynligvis ikke lavet flere end 10-15 stykker. Og det vil sige, at når der er solgt 10-15 stykker, så eksisterer der ikke flere til salg i hele verden. Så derfor så er vi ude at snakke unik kunst. Men til gengæld, fordi Trine nu trykker det i 10-15 stykker, så kan hun holde prisen nede på hvert enkelt unikke stykke grafik, og så kan man altså købe et stykke grafik for 300 kroner for eksempel. Så vi har grafik herinde, der helt ned til 100 kroner stykket, og så op til mange tusind selvfølgelig. Så det er ikke dyrere at købe et stykke grafik som en gave, i stedet for at købe 2 flasker vin for eksempel. Vi er en af de gamle institutioner i byen, men vi har en anden, hvad skal man sige, næsten tvillingeagtig organisation, som er Gæsteatelier i Hulufgård. Det har eksisteret i 25 år, ligger ude i Odense Sydøst på Hulufgård Jord. Og det er billedhuggere og billedkunstnere, og dem har vi tæt samarbejde med. Det vil sige, hvis vi laver kurser herinde, så tilbyder vi også, at de kan deltage i kurserne. Billedhuggere og billedhuggere fra Hulufgård kan komme herind og deltage i kurser, og den anden vej rundt. Så vi prøver at have et tæt kunstnerisk miljø. Tilsammen har vi vel en 500 aktive kunstnere. Det er jo en ret stor mængde, stor gruppe af billedkunstnere at kunne nå ved det. Vi prøver så også hele tiden, både Hulufgård og Fyns Grafiske Værksted, at sørge for, at vi ikke bliver for gamle og grå, sådan at vi ikke alle sammen er gråhårede, der går rundt her. Og det gør vi på den måde, at vi har et fint samarbejde med det Fynske Kunstakademi, hvor vi også tilbyder de studerende værkstedsfaciliteter. De har ikke så god plads deroppe, og de skal jo også lære nyt hele tiden, og det bedste måde at lære nyt på, det er jo sådan set en slags mesterlærer, altså komme til professionelle kunstnere, som har arbejdet med det i mange år.